Lad os komme i gang med det. Ja, men hvis vi starter med at kigge herinde på Nordnet, så kan vi se, at det var her, jeg startede. Og jeg startede faktisk med at lave min aktiesparekonto. Og det var fordi, at der er lav skat på kun 17%. Og det hele kører som et lukket miljø. Så alt bliver afregnet stille og roligt derinde. De har styr på det hele. Du får en opgørelse, når året er slut, på hvad du skal indbetale til skat. Og jeg tænkte, det var den nemmeste måde for mig som ny at starte op på, at jeg ikke skulle tænke på noget som helst. Og eftersom at der så var 10 kroners kortage de første 3 måneder, så tænkte jeg, at der skulle sættes penge ind. Så jeg satte 2.000 kroner ind for at komme i gang. Og så var planen, at der skulle sættes mere ind, men så kom der lige nogle ekstra regninger og sådan noget. Det kender I vel alle sammen. Og så nåede jeg ikke at få sat mere ind i de 3 måneder. Så derfor så nåede den ikke at komme højere op end de 2.000 kroner. Men jeg fik så købt i MSCI World, som er den, jeg regner med skal være grundstenen i den her aktiesparekonto. Og vi kan jo se, at det er gået meget godt alligevel. Der har lige været nogle store udsving, som vi også kan se, hvor priserne er faldet ekstremt meget. Her, hvad var det? 6. august, der var den nede med 122 kroner. Så det svinger meget op og ned, og har også været op med 40. Så det svinger meget, men en af grundene til, at den ikke er højere end den er, det er også fordi at jeg har købt et lille lottolod i fiskeraktier, men det kommer jeg ind på lige om lidt. Men planen er i hvert fald, at denne her, der skal investeres mere på aktiesparekontoen. Men der er jo så kortage på nu, og den er rimelig høj, fordi det er en udlandsk ETF, jeg har købt. Så derfor så har jeg startet en månedsopsparing herinde hos Nordnet, hvor den investerer 500 kroner om måneden, og det har den så gjort i 4 måneder. Og der har jeg så købt i Spar Index US Growth, og den har jeg så løbende købt op i hver måned. Og den er så op med kun 2,31%. Men den skal sådan set bare bruges til at forhåbentlig give noget overskud. Vi kan se, at den er på 46 kroner i overskud nu. Men det gør, at når jeg så sælger den igen, så vil en del af beløbet her forhåbentlig dække for det kortage, jeg skal betale for at sælge den. Det skulle det gerne dække. Og så også gerne dække lidt af kortagen for at købe igen inde på aktiesparekontoen. Men det er sådan set det. Så har jeg købt, som jeg sagde, et lottolod i fiskeraktier. Jeg købte 100 styks. Det blev 100 kroner. Og det var fordi på daværende tidspunkt lå de i forhandlinger med, det viser sig, at det var Nissan, om at lave samarbejde med dem for at redde bilmærket. Og var de forhandlinger gået igennem, så var den jo strøget deroppe af. Men desværre så faldt de forhandlinger fra hinanden, og så ved vi jo, eller som de fleste nok ved, at Fisker nærmest er konkurs nu. Men jeg har så været så heldig, at eftersom jeg købte dem inde på min aktiesparekonto, så da de er blevet afnotificeret fra børsen, så har Nordnet selv flyttet min beholdning over på mit almindelige aktiedepot. Og det gør, at tabet på dem er registreret inde på aktiesparekontoen. Så hvis vi kigger ind på aktiesparekontoen igen, så derinde, eftersom den er lagerbeskattet, så er mit tab på fiskeaktierne er registreret herinde.
Så det gør, at hvad nu det hedder, at jeg ikke skal betale så meget i skat, og jeg skal ikke vente på, at hele fallitboet hos fisker, det er opgjort. Så, men jeg håber på snart at skulle sælge de her inde i Spareindex, for at kunne flytte pengene over og investere dem inde på aktiesparekontoen. Så det, hvis jeg er heldig, så er det med i næste måneds opdatering. Så, men lad os kigge på den næste. Der kan vi tage Saxo. Saxoen herinde, den har jeg lavet, fordi jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at handle lidt mere aktivt. Bare for lige at lære lidt mere om det, og man kan sige, den bedste måde er learning by doing, i hvert fald for mig. Så jeg satte 750 kroner ind, og tænkte, det må vi prøve at se, hvad det kan blive til. Og hvis vi kigger, så den første handel, jeg har lavet herinde, der har jeg købt i Shape Robotics, og der har jeg købt 30 styks til 24,3 stykker. Og så har jeg solgt dem igen 7 dage senere, de 30 styks for 26,6 stykker. Så det var 49 kroner i overskud. Så det var jo en fin nok start. Så det er sådan set den eneste handel, jeg helt har gennemført endnu. Så har jeg købt på månedsopsparing, fordi jeg lige havde gang i nogle andre projekter, og den samme spareindex, som jeg har inde på Nordnet, har jeg også købt her, fordi at den var faldet meget. Så herinde, der var jeg helt nede og få den til 155 i kurs, og vi kan se den op på 170 nu, så der er godt overskud på allerede. Så jeg håber selvfølgelig, at den lige stiger et par kroner mere, og så skulle den gerne blive solgt. Sådan så jeg kan lave nogle andre handler. Men det er sådan set derfor, at jeg har lavet den konto her hos Saxo. Det er for at prøve at handle lidt mere aktivt, for at lære lidt mere om det. Og hvis vi så kigger på den sidste konto, jeg har, det er en hos Firi. Der skal vi lige logge ind her og se. Ja, så fik vi lige logget ind på Firi, og det er så en kryptobørs, hvor jeg har købt lidt, for jeg tænkte, det kunne også være meget sjovt at prøve. Bare for at have et eller andet med, andet end bare det normale. Så. Og herinde der er så sat 500 kroner ind, og I kan se, at jeg har 657 kroner nu, og 658. Men en del af det er altså ikke bare overskud, det er bonusser for at være med herinde på 4. Men det skal jeg nok komme meget mere ind på i en senere video. Så laver jeg en video om 4. Men vi kan se, at jeg har købt lidt Bitcoin. Så har jeg købt lidt Solana, Cardano og Ethereum. Og Cardano og Ethereum, de viser 0 kroners værdi, men det er fordi, at de er sat over og køre noget staking, sådan så man kan tjene flere krypto her på staking-kontoen. Så der er jeg sat dem ind, jeg har. 222 kroner kan jeg se. Nuværende værdi 23. Så kan I se sidste belønning, jeg har fået. Der har jeg fået 11 øre. Så det er jo ikke meget, men det er så i krypto, man får det. Så. Men det er sådan set den beholdning, jeg har herinde. 658 kroner. Og jeg har sat 500 kroner ind. Og så er der selvfølgelig lige nu også en lille smule skat på de belønninger, jeg har fået. Så indtil videre, så håber jeg på, at det går meget godt.
Men I kan også komme ind og være med hos Firi. Hvis I opretter jer med mit vendelink, så får I 50 kroner gratis til at investere for. Og så er der nogle andre bonusser, man får herinde også, men det skal jeg nok komme ind på i den video, jeg laver omkring Firi. Det kan I blandt andet se her, at jeg har fået en velkomstbonus på 50 kroner. Og dem har jeg så brugt til at købe bitcoins for. Så det er sådan set det. Hvis vi kigger samlet herover, hvad jeg har investeret, så har jeg købt for samlet investeret for 5.246 kroner. Og det har en værdi lige nu på 5.303 kroner. Så jeg har altså samlet 56 kroner i overskud på alle de investeringer, jeg har lavet. Så det er jo ikke super godt resultat på, hvad er det, 7 måneder, eller hvor lang tid det er, jeg har været i gang. Men det er ikke, der er ikke underskud, så det er jo fint. Det er jo gratis penge, lige meget hvad, så længe der er overskud. Så, men det var det. Det var en kort præsentation og første månedsopdatering, jeg har lavet. Så det skulle der gerne komme flere af løbende. Så tak fordi I ville kigge med. Håber I kan bruge det til noget. Og så laver vi lige en ordentlig afslutning. Tak for det.